en Juicy Boo eller en Sugar Baddie? Jeg tænker, jeg er en Juicy Boo, Jeg tænker også en Juicy Boo. I'm fruity. I dag, der gør vi os klar til... Morgengymnastik. Ej, jeg har lyst til at drikke det. I'm gonna drink Det er jo det lukket karamel eller sådan noget. Ej, så kan man også gøre det i håret, rigtigt. Ja. Like, the collarbone! Se mig i mine bikinibilleder. Nej, jeg er lige Det dufter af clementin og mango, den her. Nej, det er lidt. Mig og Erik var til yoga forleden, og så skulle vi lære at sige... Amen, nu sagde... Jeg kan bare høre dig synge. De lukker ud! Alle omkring mig var sådan... Og jeg sad sådan her... Wey, mama! Du skulle faktisk lukke, at jeg baserede den her bodybutter på først. We're gonna layer. Ej, jeg har lyst til at tage en skæg og æde det! Jeg har lyst til at tage en skæg og æde det! det! Det ligner vildt vaniljeis. Nej. Jeg er i chok. Nej, vaniljebudding. Vil du smage det på mig? Okay, jeg tager det, jeg skal være på tværs i vaniljebudding. Oh my god, for jeg svedte sådan ubehageligt meget lige før, og det er sådan, den køler. Sådan, den er Stop, sådan... hvor lækkert! Fuck you, i 24 timer. And it's cheap. Du har den her I'm so ovenpå. gagged. We're gonna layer this. The layering. The glow. The layering. The of layering. century. Hvis du mangler noget fuck, så brug den her. Hvis du mangler noget glow,